Sådan så. Nu skal vi ud og overraske de sødeste og flotteste 1.G-drenge og 1.G-piger. Det er ikke langt til vel? Martin, det er jo... Det bliver vi nødt til. Vi bliver nødt til at lave laksekænke. Okay. Nej! Er det hvad jeg tror det er? Er det hvad jeg tror det er? Er det tilbage? Er det tilbage? Længe leve traditioner! Morgensamlingsudvalget og gider de 1.G'er, der ikke gider være med til morgensamlingen. Venstre. Så nu kører vi ud og finder nogle rigtig søde 3.G'er og overraske i stedet for. Yes, nu er vi på vej op til den første søde 3.G'er, Nana, og hun bor et sted heroppe til venstre. Det kan Nana bor, hun bor her. Nu skal vi da overraske. Ja, så er der ikke nogen hjemme. Vi finder lige ud af, hvor Nana er henne. Vi har fået en lille hen, så hun er hernede. Er Nana her? Ja, kan Nana lige komme ud? Ja, kom herover, stå der. Hej, hej. Det mener jeg ikke. Nej, nu er det jo sådan. Du er nomineret til 3.G'er. Hvad tror du, du skal? Nu? Nej, det kan jeg ikke. Er I klar? Ej, det kan jeg. Nej. 3, 2, 1. 10 hours later. Hold det. Nej, fy for helvede, Nana. Ja, det var vist lidt en fejl. Ja, det mener vi, det 28 sekunder. Hold da op. Der kommer vi ses på fredag. Mener I det? Ja, vi mener det dybt seriøst. Nu skal vi ned til en sød dreng, der hedder Simon Bror. Og han er forhåbentlig så god, at han stadig er til 4. modul. Så nu skal vi ned og overraske ham. Vi har fundet Simon ude på skolen. Kom. Simon! Tillykke, Simon! Hvorfor tror du, at vi siger tillykke til dig? Du skulle lige blive nomineret som en af de sødeste 3.G'er på skolen. Stort tillykke. Vent, jeg skal lige åbne. 3, 2, 1. Tom? Den holder stille af det. Vi har fundet den næste søde pige, og det er Melu, vi skal ind og overraske. Og vi har øl. Og der er konfetti. Så nu går vi ind og banker på. De har ikke nogen ringeklokke. Skal lige putte den her i baglommen. Prøv lige igen. Vi har lige mødt Melus far, og han ved heller ikke, hvor Melu er henne. Så hende finder vi en anden dag. Der er ikke plads. Vi er lige ankommet til sted i Højbjerg, og vi skal ned og overraske. Valdemar, hvor bor han hen? Nede for fanden. Lad os starte på Han bor dernede. Lad os gå derned. Der er ikke så meget undercover over der. Drenge, det er ind til højre. Vi har spottet hans far. Han er heromme. Det er sindssygt. Hej, undskyld mig. Er Valdemar hjemme? Kan vi bare Vi vil rigtig. Super, tak for det. Vi har fået at vide, at vi bare må gå ind. Nu går vi ind på hans værelse. Ved du, hvor hans færelse Nej, er? ja. Du er simpelthen blevet nomineret til årets 3.G'er. Hvad skal du lige fundet den her? Er vi klar? 3, 2, 1. Oh my god. Ej, det er også. Så hvem møder op? Vi ses på fredag. Ja, på scenen. Ja. Vi er nu hos Frida. Hun bor lige herinde. Så nu skal vi bare ind og overraske hende. Vi er i haven. Jeg tror, de er nede i haven. Skal derned.
Det er den sorte låge, det her. Jeg tror, Frida har holdt fest. Jeg tror, derfor der hænger et skilt. Ja, der har været gang i lidt her. Lad os prøve at gøre bank på. Jeg tænker nok, at jeg har bedt den der hund om at lukke. Kan du lukke Frida og Julie ud på vejen? Au! Parkering, det er jo ikke, det er umuligt at være lovligt. Nu skal vi lige prøve noget. Nej! Du skal til 3, 2, 1. Kom. Det er godt. Vi cutter. Cut. Vi er på vej hen til en sød dreng, der hedder Elias, a.k.a. Ali. Vi når at fange ham, inden at, han skal op og se Barcelona spille fodbold. Men fanden kommer man til 3. sal? De bare lukker os ind. De er det der tredje noget samling. Du blev nomineret som den en sødeste drenge i tredje årgang. Magisk. Så tusind tak. Jeg har lige en øl. Jeg lige skal meget dem. Jeg hjælper lige med at rydde op. Ja. Gør vi. Okay. Umuligt. Så gør du det klar. Yes. Nu har vi simpelthen taget Elias med i bilen, fordi der er sgu fodboldkamp i aften. Og det skal vi se. Det er en ny dag, og vi mangler stadig og overraskningen. Det er fordi, hun var fandme med igennem sidst. Men nu har jeg fået et tip om, at hun befinder sig herinde, så vi skal herop et sted. Hey, jeg tror det er her. Det er ikke dem. Næste dør. Hvordan skal jeg vide, hvilken en der er til højre? Bare ring dem alle sammen. Det er Aarhus der. Nej, Martin, du skal ud. Nej, få nu den paraply væk. Det bliver rundt, det der. Hej! Nej. Jeg kan ikke. Det kan du lige videre til. Jeg har selv gået rigtig langt. Hvorfor tror du, vi er her? Altså, det Fordi du er nomineret som årets tredjegerer. okay. Ja. Det er hele øl, er det hele øl? Ja, må jeg godt tage skummen ud? Jeg tænkte det nok. Jo, ikke lige ud. Jeg kan ikke tage øl, jeg kan ikke tage blod. Og jeg er fucking serious. Jeg siger 2, 1. Ja, det var så alle 6 nomineringer til årets tredjegerer. Og de er jo alle sammen meget begejstrede for at være med, som I kan se. Og nu vil vi så finde ud af på scenen, hvem der rent faktisk er årets tredjegerer. Okay, så vi lige kan lære de nominerede lidt at kende, så skal de For at introducere jer til vores deltagere, så har vi valgt at tage dem med på en lille køretur. Og der er 3, der er ikke kun 2. Så skal de lige introducere hinanden, og det skal være med navn og klasse, og så 3 tillægsord, der beskriver dem. Hvad kan vi sætte foran tillægsord? Er det der? Jeg vil gerne introducere Valdemar GK. Han går i 3. BK1. Han er fucking flot, så bare lige for de ved. Så jeg vil gerne lige introducere ham. 3 tillægsord. Han er fuldtidsalkoholiker. Han er røvfis. Han er altid klar. Altid klar. Tillægsord jo. Introducerer Elias. Han er bedre kendt som Ali. 3. BK2 går han i. Jeg siger noget om, at han er
stor, og han er bamset, han er bare sød. Producerer Simon Bror. Så det MSF. Simon han er fandme også en god mand. Men det er svært at beskrive ham med kun 3 ord. Et helt gartneri kunne ikke blive fyldt med smukke ord, jeg har at sige om Simon. Så først vil vi gerne spørge jer om I er glade for at gå på Marselisborg? Nej, til tider. Til tider, okay. Er det okay, hvis der er noget musik på? Put nogle varme beats, Jay-Z. Now you're in my way. Now you're in my way. This is crazy, baby. Jeg elsker alle sammen på små. Ja. De er gode drenge. Nu er der jo det her med, at man ikke må få, taget lektiebilleder mere, så man skal tage sit eget lektiebillede. Hvad tænker I om det? Nej. Slet ikke. Er der nogensinde nogen, der kunne lide det? Har I så en sang sådan lige nu, som er en sang, I altid vil sætte på? Jeg har fucket ret meget med Postman Per. I sin bil med sin lille Academy. I sin bil med sin lille Academy. Jeg slipper for at kigge over. I sin bil med sin kat. I mit små Sådan en go-to-sang. Nu er vi jo så ved McDonald's. Hej. Med McFlurry. Mellemcola. Bare... Mellemcola. Og så en mellemcola, tak. Hello. Okay, hvilken reaktion ville I så have, hvis I vågnede og så I, at første modul, det var aflyst? Jeg vil kigge ud en sejrstale. Hvad er det sygeste, I nogensinde har drukket? Okay. Selv med opblanding, så snart jeg røv. Så Reeser. Æblecider. Sommersby. Pærecider. Lommecider. Mundvandet kører. Mujo. Smelter faktisk, mand. Der er sådan en teori om, at folk ikke lugter til øjnene. Når I drikker sådan, hvornår plejer I sådan oftest at gå kold? 8. Ja, altid det er faktisk ikke løgn. Ja, her i 3. så er jeg faktisk begyndt, jeg synes kl. 10. Det er dejligt. Jeg synes, at sådan, det at være 3.G'er, det er ligesom en stor titel at have. Ja. Ja, vi vil gerne sige tusind tak, fordi I var med os her til den her carpool. Vi vil gerne bede publikum om at byde de her 3 drenge, de sødeste 3.G'er, på scenen. Ja, så giv dem en kæmpe hånd. Hej igen, Marselisborg. Nu er det så pigernes tur til at blive introduceret. Vi har de her 3 søde piger med her om bag. Vil du lige titte ud? Og vi skal selvfølgelig også lige have en lille introduktion af piger. Skal vi sammen med Nana? Jeg hedder Nana. MS2. Så beskriv Nana, eller hvad? Heidi. Mega god til at løbe atletik. Jeg hedder Frida, og jeg går i 3. BK1. Jeg går i 3. Du er en humørbombe. Du er meget sjov. Du er meget. Vi vil først høre, om I er glade for at gå på Marselisborg. Nej. Hvis I så er mega presset over en aflevering, hvad vil I så gøre? Okay. En udskudt eller haf. Den er altid i byen. Jeg er på A-bar. Jeg kan godt lide. Hvad synes I om, at lektiebillederne de er blevet fjernet? Nedtur. Så hvad er jeres go-to-sang egentlig sådan altid vil sætte på nu her? Jeg har dig. Den er Troublemaker. Der synger Hurts Me. Hvis nu I vågnede på sådan en rigtig tømmermændsdag, hvad er noget, som I så virkelig godt kunne spise? Fisk, 40 snegle. Piranha. Jeg har faktisk meget, så ved I det. Jeg synes også sådan, at det frækkeste en dreng kan have på. Ingenting. Jesus. Når de skal ned i og ripped. Jo, faktisk. For eksempel sådan har det tit på. Det der Ødipus-kompleks. Det kan du finde nu. Ja. Okay. Jeg synes, I 3.G, det er en stor titel at have på jer. Ja. Okay. Jeg føler mig stor. Så vil jeg gerne sige tak til vores 3 søde 3.G-piger for at have været med. Vi håber, at I nu kender de her 3 piger lidt bedre. Og så håber vi, at I vil tage rigtig godt imod dem op på scenen. Så giv dem en kæmpe hånd. Nej, det skal du ikke. Nu vender vi os til et spørgsmål omkring de her 20% det skal jeg faktisk. Nej, det skal du ikke. Nu vender vi os til jo, det skal jeg. Nej, det skal du ikke. Jo, det skal jeg. Ja tak til nye lektiebilleder. Ja tak til frække førstekære. Ja til ChatGPT. Ja til strikke. Ja til Kubert onsdag. Candace, are you still with us?
vi klar til høje knæløftninger på stedet. Nu! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Og så skal vi have knæene helt op til hagen. Kom så! 1, 2, 3. Ligesom jeg gør her. Sådan. Så bliver du alle tider store idrætsmand. Ja, og så skal vi have valgt hold. Mads. Nils. Jonas. Og så Stiole der. Kurt. Jeg kunne godt tænke mig at lære at ryge virkelig fedt inden fredag i næste uge. Hvad sker der fredag? Nå, er der sutsol eller hvad? I skal slet ikke bekymre jer om ledelsen på Mercedesborg. Det er jeg altså ikke tilfreds med. Men det er jo nyt. Altså, jeg kan jo ikke stille noget på det. Jo. Nå, det der. Det er fordi huset er skævt. Ja. Hvad laver du? Jeg har bare sådan en Lars-Lars-dag. En hvad for noget? En Lars-Lars-dag. Sådan en, hvor jeg hygger